Mit navn er Frederikke, og vi arbejder på at lave en app, så du kan aflyse dine tider hos lægen, så i stedet for en anden patient kan komme hen og så tage din tid, så der ikke går nogen spildtid med det. En af the organizers her, han har været student ude på vores gymnasie, og han kom så ud og fremlagde ideen om at være med. Og så er vi så 6 studerende på vores skole, der valgte at melde sig til. Du lærer en hel masse om, hvordan du kan starte din egen virksomhed op, og for fremtiden, også når jeg skal være studerende videre, både i 2. og 3. G, så ved jeg meget mere om, hvordan jeg skal bygge mine projekter op, og jeg ved, hvordan jeg skal fremlægge det for mine klassekammerater og mine lærere. Så det vil have stor betydning for mig fremover i min uddannelse. Vi er nået rigtig langt med vores projekt, men vi mangler lige det sidste for at være helt klar til at fremvise det om aftenen. Vores projekt kan faktisk godt blive til noget videre hen, men det vil bare kræve en hel del arbejde, og vi bliver opdaget, og der er nogen, der vil hjælpe os med at videreføre det.